fordi I har taget tid til at se min video. Det her, det er lidt om mig. Jeg har kendt Lasse i 2 år, og han er en af de dygtigste kollegaer, som vi har. Og det er jeg rigtig glad for. Lasse, han er mødestabil, han er loyal, og han er dygtig til at lære nye, svære ting. Særligt hvis det er noget med, der rummer eller har hjul. Det er helt perfekt. Og ellers så synes jeg, at du er rigtig god til at tage fat i ting, som du ikke gider også. Dem gør du alligevel, og det synes jeg er en stor kvalitet. Fordi dem er der jo nogle af de ting, vi ikke gider. Så det er rigtig godt. Det synes jeg, du er super god til. Jeg har ikke noget med at arbejde ude. Jeg arbejder rigtig tøj på, som man kan se her. I dag der laver vi vedligeholdelse af grønne arealer. Og det er noget kratgulv med at slå gylden i sådan noget. Jeg kan godt lide at køre store maskiner, og jeg kan godt lide at køre den her traktor. Jeg kan både lide at skrue med store og små maskiner, og også i min fritid. I min fritid, der kan jeg godt lide at skrue med maskiner sammen med mine venner. Og jeg kan godt lide at samle på kaktusser, og jeg kan godt lide at fiske, og jeg går til vægtløftning. Jeg er meget svær ordblind og meget svær talblind. Det er derfor, jeg gerne vil være med på uddannelse. Og jeg håber, der er nogen, der rigtig godt vil tage imod.